Sofie Maj. Sandhed eller tablet? Jeg tænker, jeg skal have en sandhed. Så har jeg sgu en. Der skal stikkes. Jeg tænker på det, du sagde tidligere. Tror du på, at du kunne få en den seksuelle følelse til Oliver? Olli, på et tidspunkt? Eller tror du ikke, den kommer? Jeg tænker, at Jeppe stiller det her spørgsmål, fordi han stadigvæk er interesseret i mig, og han er interesseret i at få lukket det ned mellem Olli og jeg, så han ligesom kan få en chance. Jeg tror godt. Altså, ja. Men jeg tror måske, at Olli og jeg begge to er lidt sådan tilbageholdende på en eller anden måde med, på det punkt overfor hinanden lige nu. Jeg synes selvfølgelig, det er super ærgerligt, at Sofie Maj, hun føler, at jeg holder mig tilbage. Det er jo ikke helt den vibe, jeg har fået. Jeg har jo følt, det er hende, der har holdt sig en lille smule tilbage. Ja, det lyder jo som om, at det er, fordi du har sagt noget til Jeppe. Ja. Som jeg har i hvert fald forstået alt det her, så er det, at du har ikke taget et helt stort initiativ, fordi du ikke har den der følelse. Du ved, den der tammer. Den har heller ikke følt, har været der. Altså, du føler ikke, at jeg tænder på dig, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad du har lyst til. Altså, sådan, jeg føler ikke, du laver noget move. Det er også det, jeg har sagt til pigerne. Det var slet ikke det, du så har sagt til mig. Hvad har jeg så sagt? Det jeg lige sagde. Jamen, jeg har sagt det, du ordret har sagt. Ja. Og så sagde du ikke noget med, at det er, fordi han ikke viser initiativ, men det er, fordi at det ikke er, du ved, din normale type. Han har ikke den der kant, som vi snakkede om. Ja, jeg føler ikke, du har den kant, fordi de fyre, jeg har været sammen med, de plejer bare at gøre, altså, tage initiativ med det samme og bare, du ved, sådan, gøre det. Og det har hvad du ikke tror gjort. Han, bogstaveligt talt? Det er forfærdeligt at skulle snakke om det her foran alle de andre. Normalt er det sådan nogle her ting, jeg bare holder for mig selv. Det er noget med Sofie Maj og jeg at gøre. Det er ikke noget med alle andre, og det rager egentlig ikke dem. Så du har ikke lyst? Men hvis han viser mere initiativ, så har du lyst? Lige nu har jeg ikke lyst, fordi jeg ikke føler, at der er noget, jeg har lyst til, når der ikke kommer noget. Mangler han det der lidt mere... Men det er også det, jeg sidder og siger, at han er ikke min type normalt, fordi de fyre, jeg har haft sex med, de gør det bare. Og det gør Oliver ikke. Ja, det sagde du så bare overhovedet til mig, det der med, at han skulle tage initiativ. Det var mere... Hvad vil jeg? Altså personlighedsmæssigt. Det er ikke noget med, at han ikke skulle tage initiativ, men det var fordi, han muligvis ikke var din type. At du ikke kunne tænde muligvis og på Oliver, det. Og Oliver, han er min type udsendelsesmæssigt. Det er han da. Det er jo mere handler på, når I citerer. Ja, det seksuelle, det der pisse, jeg gad at blive med at snakke om. Men ja, det er det der seksuelle, at der ikke er nogen af os, der tager noget move. Jeg synes selvfølgelig, det er super ærgerligt, at Sofie Maj, hun føler, at jeg holder mig tilbage. Det er ikke helt den vibe, jeg har fået. Jeg har jo følt, det er hende, der har holdt sig en lille smule tilbage. Jeppe siger jo, at du synes, min personlighed godt kan være lidt ligesom kedelig, og den tænder dig ikke. Ja. Hvorimod, at det, som du siger, er, at det er mine handlinger i seng. Okay, men Pia, jeg har sagt, at det er, fordi han ikke laver noget move. Ja, det er det, du har sagt til mig. Jeg synes faktisk også, det er fair nok. Altså, ja, som vi også snakker om i dag, har jeg også givet udtryk for, at jeg føler heller ikke, den seksuelle tiltrækning, den er der sådan helt vildt. Nej. Men det er jo ikke på grund af din personlighed. Det er jo, fordi vi har jo ikke udforsket hinanden. Nej. Vi har ikke nået til step 2, 3, 4 osv. Jeg tror, at jeg har brug for, at mig og Olli får kysset lidt mere sådan videnskabeligt, som han også selv nævner. Og vi ligesom får mærket hinanden på en anden måde, end bare de her små kys, som vi går og giver hinanden. Og det tror jeg helt sikkert også kommer. Jamen, Caro, du skal da også have muligheden. Sandhed eller tablet? En tablet. Nej! Sådan der, Caro. Sådan der, ja. Kom det nok. Ja, sådan der. Nej, jeg har den altid, jo. Kom så. Nej, jeg har den altid. Jeppe, ja. Har du følelser i klemme for Sofie Maj? Jeg fryder mig så meget, og jeg glæder mig bare til at høre hans svar, og han ser ikke så glad ud, så det bliver fedt. Nej. Det har jeg ikke. Men det er glædelige minder, jeg har med hende. Og rigtig sjove minder. Men jeg nåede ikke at udvikle følelser for den tid, vi havde sammen. Synes jeg ikke. Jeg har ikke følelser i klemme hos Sofie Maj. Mig og Sofie Maj har haft det skide sjovt, og vi kunne sagtens få det sjovt igen. Hvis I forstår sådan en lille en. Men jeg tror ikke, der er følelser inden for min side af. Og lige hans udtalte er rigtig stramt efter sandhed og tablet. Det kan jeg også forstå, det var ret personligt. Nej. Ja. Og det er nu simpelthen. Der er lige kommet en ny. Nå ja, men altså. I dag har det bare kogt en lille smule over i forhold til det her med min personlighed. Så jeg er en lille smule ked af det. Jeg har brug for at snakke med nogen om det. Jeg tror, at det hele den der personligheds kedelige... Altså, du ved... Jeg har aldrig været vant til at få den derhjemme. Det har altid været noget helt andet, ikke? Og selvfølgelig, man føler sig ligesom på hjemmebane derhjemme. Det gør man overhovedet ikke her. Olli, du skal overhovedet ikke høre på det der, at du er overhovedet ikke kedelig på nogen måde. Og jeg føler virkelig, at når jeg snakker med dig, så altså, jeg synes, du er fucking sjov at snakke med.
Jeg synes, vi hygger os fucking meget. Jeg synes, vi hygger os fucking godt. Men jeg føler, det er fordi, jeg føler, at... Så er det, fordi jeg føler, at vi har rigtig mange værdier, der er ens. Så jeg føler også bare, at du ved, man kan være sig selv. Ja. Det er super rart at kunne trøste Olli, og at han føler sig tryg nok til at komme over til mig og, vil snakke. Det gør mig rigtig glad. Og så oven i den, så kommer han til det her, ikke? Med Sofie Maj, og ja, så bliver det bare sådan en rodet situation, ikke? Ja. Lige på det punkt, så føler jeg, at det er allerrast, hvis det bare kommer naturligt. Nu bliver det jo meget sådan presset. Det bliver bare sådan påtaget det hele. Nu skal man snakke om det, og nu skal man din og datten, og... ja. Men jeg vil ikke have, at du går rundt og keder det i hvert fald. Nej, men jeg håber, det er okay. Jeg var færdig dengang. Men... Det skal du da. Ja. Hele tiden. Fordi... Altid. Det er ikke. Det bliver jeg bare glad, når jeg snakker med dig. Sådan få tankerne væk fra... alt lort. Seriøst? Ja. Det er jeg glad for. Han må have noget på hjertet, efter han havde behov for lige snart det slutte, så skulle han ud og snakke. Jeg synes, det er lidt underligt, at Olli ikke har reddet fat i mig nu, fordi han virker jo tydeligvis irriteret over et eller andet. Hav. Har du brug for? Skal vi ikke have snakket? Jeg har ikke halvt med dig, Vanniko. Jeg har ikke halvt med dig. Hvad skal jeg? Vil du med, at vi tager lyder? Jeg synes, det er sygt provokerende, at Olli vælger at tage fat i Emilia, fordi... Han skal jo hive fat i mig jo, altså. Hvad er han sur over? Eller hvad er han ked af det over? Jeg kan godt følge, at hvis jeg var Olli, og den, jeg er interesseret i, snakker med sin eks om det, som for eksempel du snakker med Jeppe, det kan jeg godt følge, at så bliver man sådan lidt... Ikke usikker, men stadig sådan lidt... Det var da ikke så fedt. Ja, det kan ved, hvis jeg går hen til min eks og siger, jeg går hen til dig, vi har bollet sammen, det er dig, jeg er mega interesseret i. Men jeg er sådan, jeg ved ikke helt, hvad med det og det, og så føler man det lidt pludselig. Ja, det er det, jeg snakker med min eks om det. Ja, nemlig. Ja. Jeg tror ikke, at Olli han er sur på Sofie Maj. Jeg tror bare, at han synes, det er lidt hårdt at høre nogle ting, som Jeppe og Sofie Maj snakker om, fordi han jo er hendes eks. Men han burde bare lige tage fat i Sofie. Vi skal lige snakke sammen senere. Vi skal lige et eller andet. Ja, ja. Det hele er okay mellem os. Vi skal bare lige snakke. Ja, ja. Nu skal jeg snakke med Olli. Fortæl, hvordan du har det. Jeg synes selvfølgelig, at situationen var sådan lidt mærkelig. Der bliver kastet nogle tanker afsted med, er du en kedelig person? Mangler du kant? Alle de her ting. Det gør selvfølgelig også, at jeg begynder at tænke sådan omkring min personlighed. Det sætter nogle tanker i gang, og så bare bliver jeg ked af det. Det er ikke Sofie Majas skyld, at jeg er ked af det. Det drejer sig om hele situationen inde i villaen med, at jeg ikke helt finder mig tilpas. Velkommen. Sofie Maja, hun er virkelig sød, og hun... lader i hvert fald til at forstå, hvordan jeg har det. Og det sætter jeg pris på. Du er fucking dejlig. Det er du virkelig. Virkelig. Skal du ikke sige til mig nu? Nej, men jeg kan virkelig godt lide dig. Og jeg kan virkelig godt lide din person. Jeg synes jo, Sofie Maja, hun er mega sød. Og det er hende, jeg vil. Så når hun siger til mig, at det er gengæld, så bliver jeg mega glad. Hvad føler du, at jeg er for forsigtig? Altså, det er fair nok, hvis du siger det. For jeg har været forsigtig. Jeg har været forsigtig med dig. Ja, det har du. Mm. Jeg er langt mere forsigtig, end jeg plejer at være i hvert fald. Så? Det er meget længe siden, at jeg har følt, at der måske kunne være noget. Så dem, du har været sammen med sådan før, det har været hygge? Selvfølgelig ikke alt, men... Nej, ja, men sådan... Når jeg kigger på Sofie Maj, så føler jeg bare sådan en... Det eneste, jeg ved lige nu, det er, at jeg ikke er forelsket, men jeg kan mærke en følelse, som jeg ikke har følt særlig mange gange. Ja. Yeah. Oh, det er rart. Og det er fucking rædselsfuldt på samme tid. I starten kunne jeg godt mærke, at der kunne være noget her, og jeg kommer endnu tættere på, at der er noget her, så hun er skøn. Hvad skal den have det mere? Vil du sove med mig i aften, tror du? Det vil jeg sove med. Nu har vi fandme haft en aften fyldt med drama, og det er bare rart at kunne slutte den af med, at mig og Olli kan kysse. Så ved jeg i hvert fald, at alt er godt mellem os, og det er jo det vigtigste. Kan du slet ikke få nok af X on the Beach? Så klik ned i hjørnet og se det og en masse andet på Discovery+.